Ja. Hvis man går ind på Google og skriver den dum og grim, så kommer der et billede af mig. Af hvad, serien? Hvis man skriver dum og grim ind på Google, så kommer der et billede af mig. Ja, det ved vi godt, tror jeg. Man skal ikke tro, man skal vide. Okay, jeg tror, jeg går ind på Google, så skriver jeg dum, og så kommer du frem til Dum og grim. dum og grim. Ja, dum og grim. Så. Billeder. Hvorfor ikke? Okay, hvilken en af dem er du? Den første. Den første? Ja. Men det er jo ikke et billede af den unge serien. Der kan man bare se, hvor dum jeg er. Der er et billede af en marmorpik, stikker serien. Er det dig? Åbenbart. Når serien fortæller sådan noget om dig selv. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Du Bare... ved jo alt om mig. Jeg er jo dum. Jeg er jo... Hvad griner du af? Serien, du er syg i hovedet. Fortæl mig noget, jeg ikke ved, tak. Om dig? Fortæl mig. Nej, nu kan jeg kræfte næsten ikke.